Der skete det, der bare ikke måske. En af vores kollegaer blev skudt og såret alvorligt. Hans tilstand, den er nu stabil. Han er uden for livsfare, men det er selvfølgelig alvorligt. Vores tanker, de går selvfølgelig nu til ham, og ikke mindst til hans familie. Nu skal vi måske fortælle lidt om selve, hvad der egentlig var, der skete. Ja, ja, det er rigtigt, som politidirektøren siger. Klokken 08.20, der er en politimand fra vores hundesektion, der bliver ramt af et skud i hovedet. Han bliver selvfølgelig taget om af de politifolk, der er herude og bliver kørt på hospitalet. Gerningsmanden stikker af herfra, og cirka en halv time, 40 minutter senere, der får vi kontakt med en, som passer på det, vi sådan ved på det her tidspunkt. Han bliver anholdt, og han bliver taget med ind. Og jo mere vi ligesom har kigget på det, jo mere tyder det på, at det er gerningsmanden. Og det tyder på, at han har været helt alene om det. Det tyder også på, at det er en form for en gal mands værk, for der er ikke noget, der indikerer andet end det. Du er meget rystet. I er begge to meget rystet. Hvordan vil I beskrive det her som ansvarlige her? Jamen det er jo det værste, der kan ske. Det er jo, at vores politifolk de kommer til skade i sådan nogle situationer her. Så det er jo det, man håber, der aldrig sker. Og når det så sker, så påvirker det jo os alle sammen. Du siger en gal mands værk. Hvad bygger I det på? Jo mere vi har kigget på ham, nu vi har fat i ham, jo mere, kan man sige, tyder det på, at det er noget, han har været alene om. Og der er ikke noget som helst andre motiver, der peger på noget andet. Så derfor. Kan du så bekræfte det, som vi har fået at vide, at han tidligere har været inde på en politistation et sted i Danmark med en softgun at skyde? Altså, hvad der ligger af fortid omkring ham og så videre, det indgår i efterforskningen, og det kommenterer vi ikke på lige nu. Kan I sige noget om, hvor han har fået gerningsvåbnet fra? Det kommenterer vi heller ikke på lige nu, det indgår i efterforskningen. Vi har fået at vide, at han er medlem af en skytteforening, og det er der, han har våbnet fra. Det undersøger vi, og det får I selvfølgelig noget at vide om, når vi ved noget mere. Kan du komme mere ind på, hvad det er for et gerningsvåben, der er blevet brugt? Nej, fordi at vi har en antagelse, men vi ved ikke præcist, om det er rigtigt, så det vil vi ikke gå ind i endnu. Kan du fortælle, hvordan... Vi har ikke fundet gerningsvåben. Kan du sige noget om, hvordan foregik det her ude foran? Altså, hvordan... Der har desværre ikke været nogen vidner til det, så det er sådan lidt, vi prøver at skal man sige, stykke det hele sammen, så vi får et billede af det. Så det er meget sådan upræcist. Vi kan bare se, hvad der er sket, og da vi kommer ud, så er gerningsmanden væk. Hvad sker der med offeret? Hvad sker der med hundeføreren netop nu? Ja, han er jo på Rigshospitalet, og han er, som politidirektøren sagde, heldigvis uden for livsfar. Det er det sidste, vi har fået, men er, som sagt, et skud i hovedet, der er alvorligt. Har gerningsmanden nogen kobling til den her politibetjent på noget sted? Det har vi slet ikke nogen viden om på nuværende tidspunkt. Er det en psykisk syg mand, Mogens Lauritsen? Og hvad? Er det en psykisk syg mand? Ja, det vil tiden jo vise, det ved vi ikke endnu. Men altså i hvert fald den måde, det der er sket, det kunne i hvert fald tyde den retning, men vi kan jo ikke sige noget om. Kan I beskrive, hvor det skete henne? For der har også været forskellige gidsninger. Altså, hvad skulle hundeføren? Hvor var hundeføren på vej hen? Hvordan kan det lade sig gøre, at en kommer så tæt på? Ja, det kan jo sagtens altså gøre. Politifolk, de er jo ude i blandt borgerne, så det er jo ganske nemt. Men det var lige uden for politistationen, hvor bilen holdt, og de var i gang med at forberede et eller andet. Og så kommer gerningsmanden der. Det er sådan, hvad vi har kunne rekonstruere. I er ret sikre på, at det er den 26-årige, der er gerningsmanden. Hvad bygger I det på? Nogen har sagt, at da han blev anholdt, havde han krudtslam på hånden. Altså, hvad han har, hvad han ikke har, det vil vi slet ikke kommentere på nu. Men vi har nogle forskellige ting, der peger meget tydeligt på det arme.